Hvad så der? Det er Rotten her. Og i dag, der skal vi simpelthen klare det sidste Doomsday Heist. Det Doomsday scenario. Og det er det sidste heist. Og det skal vi klare sammen med Andreas. Yes. Ja. Nå, vi ses inde i heist. Og ja, så er vi kommet videre. Og vi er på vej til angreb. Vi er lige kommet ind dernede fra. Og vi ved sådan cirka godt, hvad der skal ske lige her. Ja. Der er nemlig nogle venner, der har fortalt os om, hvad der skal ske her i stedet, sådan så vi er jo klar på det. Ah, men er det lige godt kørt, det der? Det er skide godt kørt. Ej, for. Hvad skal du foran? Da satan. Okay, der er nogen, der siger, at der kommer juggernauts nu. Ja, det er kickmappet. Kan man sgu godt se det. Dem ødelægger man meget let med sticky bombs. Ja, explosive bare. Ja, jeg tror bare lige, at jeg dræber den her ene juggernaut, og så, ja, så. Vi har lige dræbt de der juggernauts, og men dem, der kommer her. Jo, og det, ja, jeg tror, det bliver klippet fra, fordi det var ikke så sjovt at se på. Det var bare, okay, I kan godt lige få lov til at se, at jeg dræber den her ene juggernaut, men det er lige bare sticky bombs. Lad os gå. Er du klar? 3, 2, 1. Nej, nej. Go! Nej, du skulle have gjort det før. Nej, nej, men jeg fik ham med det. Nå, oh, godt. Altså, det er bare at smide nogle sticky bombs ud. Nakket på ham, der er lærende. Ja, han er død. Altså, jeg tænker altid fremad. Hvad fanden skal vi nu? Destroy the supplies. Vi tager venstre. Jeg går lige. Er det den her? Sådan der. Okay, vi skal bare finde nogle flere af dem. Og det tænker jeg også. Nu har I set, at vi kan gøre det. Gjorde det første! Og nu har du set, at vi destroyer den første af de der supplies, så ja. Vi venter til, at vi har destroyet. Ja, nu står vi i en lidt træls situation. Jeg har lige clearet hele vejen herop, men det skulle Andreas lige spise. Prøv at kigge her, der er ingen. Og der, jeg har været op, og så står der wait for your team to come to the control center, so that was not good. Ja. Nu venter vi bare på, at Andreas kommer tilbage. Og vi har dræbt alle de der crates og sådan noget. Eller supplies. Hvad du kalder det. Nå. Ja, ses. Der er ikke så meget spændende i at vente på, at Andreas er færdig med at spise. Ej, måske meget undskyld. Jeg glemte næsten helt, at jeg havde banet, eller jeg havde det åben. Altså mit optageprogram, OBS. Det glemte jeg lige helt, at jeg havde åben. Men altså, ja, det ser ud til, at vi klarer det nu. Fordi vi skal deliver, det plejer at altså noget mindre, at jeg kommer til at styre ned. Det bliver så dårligt til at slutte den der. Det går fint. Åh, de daler langsomt ned. Okay. Fuck, jeg glæder mig til de her penge. Wow! Den væltede! Hvor gik min thrust, og den væltede? Hvor er det, vi skal være henne? Herover, du skal lande den her på terrassen. Jeg bliver sgu glad for pengene. Jeg ved ikke med dig. Nå, der. Kan du se mig? Mm. Jeg kan ikke gå ud af den. Jeg hopper ud af den. Åh, så vil. Nå. What the fuck?
Ja tak, man. Jeg glæder mig fucking meget til de her penge. Jeg har ikke fået den endnu. Vi var kun to, så vi får mange. Nej, det går ikke. Det er 2 timer. Fuck, man. Jeg er så ret stolt over, at vi klarede den som 2 personer. Ja. Uden at dø, altså. Ej, mit hår er klam. Jeg synes, vi døde ikke. Den eneste grund til, at vi ikke klarer, hvad det hedder, eller vi ikke får Criminal Mastermind Challenge, eller hvad den hedder. Det er det første heist, der døde vi en enkelt gang. Og så det sidste, altså nummer 2 heiste Bogdan Problem, der var han ikke med, så det var ikke samme team, der klarede alle heistene heller. Og første heist, der failed vi også. Så. Oh, and those were all innocent mistakes, so let's just make sure the record says that. Thank you. There will be no record. 14. Mrs. Rackman. You brought Avon Hertz into the government. And these guys. And these guys. If I can, I will fire you. I'm protected class. Yes. Moronic. Now all of you get out of here. Let's all pretend this never happened. Mr. Kress, we'll send you the money. Thank you. Ej, det er sgu en flot by, vi kigger ud over. Ja. Næste, du må ikke gå! Øj, Lester, han har forvirret mig mange... Altså... Ja. Ej, Lester, han har forvirret mig mange penge igennem tiderne. Nå, for ja. Ja. Jeg har arbejdet for det. Well, this has been horrifying, really, really horrifying, but also pretty fun. So. Yeah, also pretty fun. Oh, ah, brudekram, man. Skal vi også dele blod snart eller hvad? Ice pest. No, that's not right. Act 3, the Doom Station. Nej. Ej! Åh, 350.000. Do not... 350.000. First time. 350.000. All in order! What the fuck? Jeg fik 1,4 mil! Ja, all in order, den er... Vent! Den vidste ikke, du havde! Hvad? Du har klaret all in order, og det er en af de der... Nej, hvad? Mastermind, jo! Fik du også så mange penge af det? Nej, jeg fik ikke all in order, for jeg er ikke klaret. What? Okay. Oh my god, du fik all in order. Oh my god, hvis vi havde vidst det, så kunne jeg vidst. Hvis du havde været med i sidste heist, mand. Hvad så? Så havde du vel også fået den, fordi så havde du klaret dem. Nej, fordi man skal have klaret alle heisten. Den første, og så Prison Break, og så Human Ain, og så... Series A, og så den, og så Doomsday 1, Doomsday 2 og Doomsday 3. Og dem har du klaret? Lol. Men jeg er kun kommet til, jeg er kun klaret til og med Humane Labs. Men er det lige meget, eller hvad? Oh my fucking god. At man ikke får mere XP! Oh my fucking god! Nej. Nå. Vi ses i en anden video, hej. Dude.